Se, så er vi i Gilleleje Havn. Og her ligger jo en del fiskekutter og lystfartøjer. Her har vi så et fiskekutter med motor. Her har vi så selve den store fiskerihavn. Og der ligger jo nogle alvorlige store fiskekutter herinde. Selvom fiskeriet i Gilleleje nok snart må anses for at være slut, da man har skåret kraftigt ned på kvoter og havdage.